bibliotekerne spiller en helt central rolle i forhold til at formidle viden. Det her, vi som borgere har mulighed for at gå hen og få ny viden. Bibliotekerne spiller også en central rolle i forhold til at kunne formidle vidner og nyeste vidner om klimaforandringerne, konsekvenserne for Arktis, men også konsekvenserne andre steder ude i den store verden. Og jeg tror i den grad, der er brug for, at der formidles viden om det her emne. Også så vi alle sammen får en større forståelse for den udfordring, der står foran os, og det behov, der er for at fortsat politisk handling og fokus. Hvis den viden, den ikke er der, så risikerer vi altså, at den opbakning fra borgerne af, som er helt nødvendig i forhold til at skabe en politisk forståelse for, at det er nødvendigt at gøre nogle tiltag for at hindre klimaforandringerne.